drømmer jeg ikke om, hvor god jeg er blevet. Er du blevet god? Jeg er så glad for at høre det nu, fordi jeg er blevet en kæmpe bot. Du drømmer ikke om, hvor god jeg er blevet. Fordi jeg har skiftet lidt om på mine settings, keybinds. Ja, det der, okay. Ja, jeg skiftede tilbage til det, som jeg skiftede til sidst. Jeg var hurtigt fortrød. Nu står jeg ved det, og så øver mig i det, fordi jeg kan edit på E, det er meget nemmere, end at gøre det på X i længden. Jeg trykker på lidt flere knapper nogle gange. Det er set før. Og så er det også det, jeg er lidt handicappet faktisk. Nå. Kan man godt sige. Fordi jeg har fået en tatovering. Og den måde, du har armen liggende. Ja, sådan. Den ligger lige på bordkanten. På bordkanten? Ja, så det kan godt gøre lidt ondt nogle gange, så jeg kan ikke bevæge mig sådan. Dog ikke. Det er kun lidt længere lige at skove på, så. Jamen, hvad hedder det, da du fik den lavet? Gjorde du også mega naller der? Selve smerten var ikke sådan, altså det troede jeg var værre. Men jeg fik sådan skidt sådan psykisk, fordi jeg ikke selv er rigtig dårlig med nåle. Altså en blodprøve og sådan ting. Derfor besvimer jeg under en blodprøve og sådan ting. Så er det super, super god. Nu tænker jeg nu YOLO, ikke? YOLO. YOLO. Og så er det jo for Liverpool. Så er det jo en god sags tjeneste, kan man sige. Det er en god sags tjeneste. Og det er godt, du er blevet god. Ja, altså prøv at okay. Det er fanden. Men du skal ikke være for god, for jeg skal også sige med Vibe. Så ja, det er ved dig. Jeg laver ikke sådan en lang intro i dag. Jeg prøvede lige noget nyt, men jeg vil stadig lige hurtigt undskylde for, at det kan man også godt høre nu, tror jeg, at der er sådan noget i baggrunden, når jeg snakker. Men det er sådan en ventilator, som man lige kan høre en lille bitte smule nogle gange. Ikke altid. Men altså, jeg kan ikke holde til vand på mit værelse, så det er alt for varmt. Så det må jeg lige overleve uden, eller overleve med, at det er der. Yes. Undskyld afbrydelsen. Tilbage til videoen. Man skal slå sin, sådan som man har voice chat til, og så skal man lige inden faldskærmen den ryger ud, så skal man slå den fra. Og så falder du bare hele vejen. Jeg har godt set et eller andet med det. Jeg var så sagt i video med det, tror jeg. Der er det, der jeg har fået det fra. Ja, der prøver vi. Oh shit. Kan det så god ass, ved det ikke? Okay. Jeg er så helt rolig. Okay. Det er selvfølgelig unlucky. Ja. Der er der lige nakket nogle forskellige hold her. Så kommer jeg lige over og hjælper dig. Det er selvfølgelig helt. Det er et problem med den der buske. Ja, det fungerer ikke helt lige her. Der var du da igennem, var du i det? Det synes jeg også. Det er lidt scrappy det der. Det var den der gave. Den der gave. Hov, nej, kast den på vanen. Kan man det? Stil dig hen til den, og så kast den på vanen. Kan man det? Ja, prøv. What the heck, så ligger der lige en sniper der, hold da kæft smart. Hallo? Hvordan er han ikke død? Ja, han er død. Ham har du? Han er død nu. Jeg var lige gang med at finde ting. Kønne, du er da et base alligevel. Det er lidt heldigt, synes jeg. Fordi jeg kan godt mærke, at jeg skal reload min shotgun, så trykker jeg på forkert knap. I have a mining setup. Let's go. Okay. Selvom det er langt væk fra zonen, let's go. Kæmpe indes. Og derovre, okay, ja, jeg er faktisk ret langt væk fra zonen. Nok. Ja, mere end der er to mere mindst. Der er en hernede. Og der er en anden hold. Han er cracked for shot. Nice. Der er nogen på afstand, du har skudt også. På os, okay. Nice. Hopper lige en slutter på. Ja, man skal ramme dem begge to, for det tæller med den der challenge, gør det ikke? Jo. Nå ja, den mangler du sikkert også, ja. Yeah. Jeg tager sådan en heavy sniper i stedet, for det kan jeg bedre lige. Ja. Gave! Har du så lagt en anden sløb, eller har du drukket den? Jeg har drukket den. Der er tre minis med her, hvis du vil holde. Jeg har sikkert også. Okay. Det lyder så voldsomt, om man slår hul på den her. Ja, det gør jeg sådan. Det er sådan lidt, hvis man er tæt på, eller sådan, de der lyder, der nogle gange kommer i Minecraft. Ja, det er rigtigt.
Oh, han har skalet ham den ene. Jeg tog lidt forlandet, hvis det var lidt. Den ene har skalet ham deroppe. Oh, han er død! Okay, ja. Nice. Han har også sat en trap. Jeg ved. Nice. Oh, jeg kom lige til. Så er han der. Det er simpelthen lidt uheldigt. Da jeg reload, så kommer jeg til at trykke på R, som jeg user med nu. Så kommer det sammen med noget andet våben op. Okay, jeg chokker her. Jeg gør det. Jeg går lidt op på bakken. Sådan, ud med en minigun. Åh, så når jeg ikke at chok. Altså op på dem her. Den ene, han har endelig liv. Han rammer en heavy sniper. Ja. Der er ingen minigun. Åh, okay. De har sat en trap op. Jamen, jeg satte en trap nede. Ja, det andet holder. Fuck. En nok. Nice. Ja, et par stykker ved os. Kan du lige sørge for, at jeg får lov til... Nej, det kan du... Det er fint, det er fint. Bare... Gør det. Der er chok, jeg har memes. Okay. Jeg lander oppe. Nå, okay, en her. Okay, jeg lander ikke oppe. Det tager mig op. Fuck, jeg vil læse, der er nogle andre. Han døde, ja. Nice. En, der lander ved os. Oh shit. Oh fuck, jeg blev laseret. Jeg ved ikke lige hvor folk er henne med. Han er ikke med skjold om derovre dig. Oh man, jeg choker så hard, man. Ude den sidste. What the fuck? Hvad sker der nu? Hvad? Jeg sagde jeg var blevet based. Kæmpe based. 13. Det er vildt. Okay. Jeg forstod ingenting af det sidste, hvad der skete. Jeg skød bare på forskellige mellemzoner. Jeg vidste ikke, der var så lidt tilbage. Ui! Åh, fuck. Nej, så er jeg kun 10 HP til... Oh my god. Kidding me? Ah, han kom, vel. Men det har jeg ikke tid til. Og det havde jeg faktisk fuldstændig glemt, jeg havde redeploy. Ej, hvor det... Det her stinks, den overlever nok, ikke den der. 9 sekunder. Prøv at korte det, men... Det tager sted. Jeg fik kortet. Du fik kortet. Kæmpe kawaii. Hvad hedder hun? Yandere Simulator. Hvad? Har du set det før? PewDiePie, når han spiller engang. Yandere er sådan en sådan japansk skolepige, som sådan en syg hoved, så skal man gå og nakke de andre elever, uden folk går op til det. Jeg synes måske, at det siger et eller andet, men... Ja, nej, altså, det tror jeg ikke. Fuck, jeg sveder, man. Det gør jeg godt nok også. Det er virkelig også altså, ulækkert varmt. Vi er ikke lavet til det her vejr, mand. Nej, det er vi sgu ikke. Grunden til, at vi bor i Danmark. Er I fucking Spanien, eller... Sydtyskland, eller... Ja, Nordtyskland, undskyld. Yes. Selvfølgelig lige en rookie mistake fra min side. Tøjsvogn der. Og han laser mig. Han er ikke mere skjort end en mere, så... Okay, han har en... Selvfølgelig har jeg din combat også. Så er Junk, der skulle over danse for kagen. Nå! No. Der er en lama! Og så Put man på lamaen. Ja, lad nu på lamaen. Ja, gør det. Og så gik jeg herover, så jeg har bare lige kun lige været forbi den, og så lader jeg mærke til, at jeg kom ud med sygt mange match, der lige havde minet et par ting. Ja. Så stenene dernede giver fucking meget og sådan noget. Du har en bug. Ja, det er en bug, jeg kan ikke sige den. Skal vi gå over og være med til det der? Ja. Så langt skal vi ikke. Nu kan jeg så.
Den, det må en bug. Ja, for der er ikke nogen med. Nej, det synes jeg ikke. Det skulle være lige over os nu. Ja, ja, det må være en bug. Okay, de er helt i hovedet på os nu. Ja, det er en bug. Jeg går ind i det nu. Get in this. Der er en helt nede. Nå. Nice. Ved du hvad, det skal jeg lov til at sætte fast i det træ, faktisk. Nej, det skal jeg ikke. Nej, det skal ned. Det bliver sgu lige lidt for besværligt alligevel. Skal det her, hvor jeg skyder? Jo. Det er forkert, det der. Hvad er jeg laver nu? Hvad? What are you doing? Jeg ved ikke lige, hvad jeg er i gang. Så, nu bruger jeg lige mini i stedet her. Det er lidt hyldigt. Sådan. Hvor er han? Han er så lidt lovenspil her. Kom. Ja, sgu. Let's get it. Let's get this bread gamers. Okay, de er dobbeltbowler simpelthen her. De er mere end dobbeltbowler. What the heck? I'm getting in nu, okay. Det virker ikke. Oh shit. Ja, der er de døde. Ja, det er lidt hyldigt. Der havde de altså lige lavet et fort. Fire bål. Det er vanvittigt, der er en, der er med til det der, som hedder Ewok. Eller sådan noget. Ja. En 13-årig pige, som er døv. Nå ja, hende har jeg set før, hun har været med et par gange til. Ja, ja, ja. Hun var med sidst i hvert fald. Hun er god, og det er altså utroligt, og det der visuelle ting der. Når jeg ser hende bruge det, så jeg kan ikke se de her små ting, der lige popper op. Men det er jo klart, når hun ikke hører noget, så ser hun det bare endnu bedre. Ja, ja. Det er også bare, hvis man er, hvis, prøv at tænke, hvis man er... Døv og blind, ikke? Så har du ikke noget, altså så har du ikke noget at leve for, hvordan det? Nej, det vil jeg ikke synes. Oh, nej. Så er det helt bare baseret på lugte? Altså det er jo helt, det er... Ja, det er lidt mærkeligt. Nej, det tror jeg ikke, der er meget det. Det er ikke mærkeligt, hvorfor det tror jeg, ja. Kan du lugte den, Ufi? Nå, om jeg kan lugte på hotdrukket? Ja. Hotdrukket? Ja, altså det, der lugter lidt af skrald i hvert fald. Ja, lidt det. Det er vildt, at det har været i spillet sådan ret længe nu alligevel. Jeg har nokket en over i shifting med granater. Nice. Du skrattede, gjorde du ikke? Jo. Ej, lige sådan af mig, lige sådan af mig, lige sådan af mig, lige sådan af mig. Han kom bare. Ja, nej, han er blevet, men det er selvfølgelig mænd. Der har en ven også. Efter et fort. Ja. Og det er lidt skuffende at give op på den til sidst egentlig. Ja, true. Jamen, let's go go all in. Oh, han er her. Han har ramt 100. Åh, jeg sidder fast. Han er så low. Han er ramt. Jeg dør her. Først, ja. Han er den combat lad her på samme. Tog du lige minusen med? Hva? Det ved jeg faktisk ikke, om jeg gør. Jeg har jo samlet en combat op, det går, jeg kom til at have det. Åh, oh, ja, ja, fordi jeg havde seriøst brug for noget liv der. Det er selvfølgelig uheldigt. Der ligger også et stort shield derinde. Ja, uheldigt, hvis jeg lige kom til at samle dem op. Det var sgu ikke mening. Jeg så gør, I var der. Det er fordi, jeg tror måske, jeg havde en mini med inventory, så den var selv samlet dem op, da jeg gik oven i dem. Ja, det kan sgu godt være. Det er et fort her nu. Ja. Med tag. Sådan. Jeg har to launchpads. Ui. Ikke vi overfor det, men... Oh shit, jeg autorunner. What? Jeg vil slet ikke emote midt i en fight igen, kan man sige. Jeg emoter! Altså, det er jo lige så stort fort som dem, vi mødte sidst. Men vi har så bare kun ét bål, de ja. Her fire. Ja, det er ikke lige så stor penis move, men... Ej, det... Skal vi bare bruge de her? Ja. Jeg vil lige have et andet bål først, måske. Ja, jeg vil gerne lige have et andet. Er der præcis en track for? Ja, men det er ikke mig, der stinks. Oh shit! Det er så ikke min trap, det der. Fik ellers ham der, men han fik mig i samme sekund. Dang it! Oh, jeg blev lukket inde. Jeg er ikke med dig. Trap! Oh, jeg var lige at rykke med. Ej, det var lige for det gik galt af minis til dig.
Ej, det havde været sørgeligt, hvis jeg død til en trap, fordi du ikke kunne, du stod i vejen. Fordi jeg var for fed. Ufæt. Fæn nok. Jeg har ikke nogen mat, så jeg bliver bare lige stående i min box. Prøv en til ven, han kommer på mig. Han er også low. Død. Er det en hold? Død. Det andet er stadig lige. Åh, her på mig! Åh, oh. Ja. Yeah. Over dig, over dig, over dig. Nå, men så kan du også lige få den der revive i different games. Det er faktisk perfekt det her nu, for det er kalkuleret. Kalkunlærer. Kalkulerer. Kalkunlærer, simpelthen. Er du good til? Jeg overlevede det der? Ja, jeg har så ikke mere liv nu. Jeg var sgu lige rolle. Nu rammer jeg ingenting. Nu vil jeg rammer ingenting. Nu vil jeg rammer ingenting. Jeg ved ikke lige, hvad der skete der nu. Det kan være død, det er, ikke? Hvad? Det havde været prøver for lige. Oh, shit. Og en her også. Det er selvfølgelig et super ærgerligt sted at give det her. Det er rigtig ærgerligt, faktisk. Det er nu, du skulle have haft en gave. Det hedder smart. Vi prøver lige med at bygge og håbe på, at de ikke ser det. Han er oppe bag dig. Ej, jeg vil... Jeg synes, uanset hvor vigtigt det er den match der, så var du mennesker. Ja. Tag en beslutning. Valhall. Med våben der. Det skud. Ja, jeg nakkede ham. Nice. Jeg har fået 2 kills. Nice. Kom nu ind. Åh! Oh! Den ene har en dinget, mand. Ja, den anden er ikke med. Nice. Somehow I'm alive. Jeg ved ikke, hvordan jeg er i live. Men ja. Det var meget heldigt, at du havde dinget ham den anden også. Fanden med en stor penis, det der kønne. Nej! Ja, det er selvfølgelig veldig lækkert. Jeg vidste ikke, den havde så meget liv heller. Nej. Hvorfor rammer ingen af mine skud nu, okay? Man kan bygge... Jeg tror, de bedste skud er flinten om. Prøv også. Han står med pikken frem. Okay, han er ikke... Han virker ikke som verdens bedste spiller. Det var nej. Kan vi så bygge en væg der igen? Nej, det kan man ikke. Den er simpelthen ever gone. Okay, det skal vi lige huske. De kan tanke rigende meget de væg der. Er det? Jeg skudt på dem i hvert fald. Er det? Så hvis det er ærgerligt, så stopper med at skyde dengang den her 10 HP tilbage. Det er ikke lige rende med. Vent, Gynne. Jeg har brug for hjælp. Gynne. Jeg er blevet decapitated. Kom der nogen, eller var det bare lige... Jeg synes, jeg hørte noget i bygget. Ja. Han har en shotgun. Det vi kan ikke bygge. Oh. Jeg har 2 skud til min shotgun, så... Hvor fanden er han? Han er der. Ja. Nu får jeg væk lige igen, hvad jeg helt præcis hvad der sker. Umiddelbart. Men ja. Okay, samt den der op. Sådan. Der er ikke et bål her, det burde der være. Et eller andet sted. Jo, det er der. Hvor er det nu, der er et bål? Hvor fanden er der kister her? Ah, folk er så dårligt her, Lu. Fanden er lige... Hvad er med her? Vil du have en stor penis? Nej, jeg er ikke til lige nu. Har det ikke været et bål her? Hvad er en stor penis? Ja, det er også, men lige nu der er flinten, den har været udmærket. Jeg vil sige lige, at du godt kan lide stor penis. Jeg elsker stor penis. Hvor har det ikke været et bål her et eller andet sted? Der er måske ikke mere. Det synes jeg også. Det går, at det ikke er der mere siden vikingerne, de er taget over. Der er en guldstor penis her. Ui, der er fandt på det her. Det er bare rykket sig. Ja, fordi det kan i hvert fald ikke være dig, der er dårlig formelse. Det har vi fået vist mange gange, det har jeg vi ikke. Jeg husker rigtig mange mærkelige ting.
Der er flere min siger op på slutningen. Åh, det er en Huskar. Okay, super. Huskar? Jeg kan ikke engang se ham. Jeg holder bare hej. Han er død. Super. Nå, det er nice. Han er, han er cracked for skjold. Han er stået for at vide. Nice. Jeg kan læse ham med den dame. Åh, oh, han er dinget 80. Læser han off-nuff? Kan han gå efter revive? Nej, jeg gør nok ikke. Det må i hvert fald. Det må man se. Nej, det er meget af det er vores. Han har ramt 60 skjold. Han var ikke klar over, at det var vores der. Super. Der er flere minis herovre. Jamen, vi er ude i zonen, de fighter, ikke? Jo. Det var den. Han er ikke mig, jo. Ej, det... Altså, vi... Epic Games! Vi startede i Valhall, og vi kom til Snobby. Hold kæft, den tur, vi var på der, hva'? I can show you the world. Jeg kan huske, hvad de synger. Jeg skulle til at synge. Jeg vil rejse ud i det blå. Lede sådan meget få steder. Down. Jo, det var Valhalla, og så kom vi til Snobby, og så gik vi sådan 2 meter ud fra Snobby, og så ind i Snobby. Men der var hele tiden mennesker. Det var der. Wow. Assisting Ubi Boy med AR damage. Du mangler 2 dage. Jamen, det er fandme ærgerligt. You hate to see it.